Lars Godhus, når vi kommer igennem gangen på det, der før hed skoleforvaltningen, så er det ikke rigtigt til at finde de mennesker på deres kontor, hvor de sad før. Og du er jo blevet chef for en forvaltning, som har fået et nyt navn. Og hvad er det? Ja, vores nye forvaltning hedder Børne- og undervisningsforvaltningen. Og du har ret i, at det er svært at finde rundt herude i øjeblikket. Forvaltningen har jo pakket ind og pakket ud de sidste par uger. Og det hænger jo sammen med, at alle i forvaltningen for nye arbejdspladser i forbindelse med, at vi har fået den nye forvaltningsstruktur øh, og den nye, den nye udvalgsstruktur. Det var jo sådan, at øh, efter kommunevalget besluttede man i byrådet, at øh, der skulle laves en ny forvaltning for børn og unge fra 0 til 18 år og et, et nyt udvalg. Og udvalget havde jo børne- og undervisningsudvalget som så udover at varetage øh, skoleområdet, PPR-området, ungdomsskole, Pædagogisk Central, nu får øh, 35 forskellige institutioner som deres arbejdsområde. Så det stiller jo store krav, både til det politiske niveau og til øh, forvaltningsniveauet. Har I sat noget tid af til at, at køre det her ind? For jeg kan godt forestille mig, at, at øh noget, der har ligget i to forvaltningsområder, der, der, må der være en indkøringsfase. Ja, det har været en lang proces. Det startede i april måned med, at vi havde de første møder med de nye medarbejdere, vi får i vores forvaltning. Der kommer jo et antal medarbejdere fra Social- og Sundhedsforvaltningen, som skal fungere i vores nye forvaltning. Det er de medarbejdere, der hittil har arbejdet med institutionsområdet. Og dem har vi haft en række møder med. Vi har haft et seminar, hvor vi har drøftet at nu er vi en ny forvaltning. Der er ikke tale om at uh, en del af social og sundhedsforvaltningen lægges under skoleforvaltningen. Nej, det er en ny forvaltning der består af den gamle skoleforvaltning og de nye medarbejdere. Og der har vi selvfølgelig drøftet, hvordan kan vi bedst muligt få fordelt opgaverne imellem os. Og der har vi aftalt at uh, og der vedtaget en organisationsplan i byrådet, der går ud på at vi har fem afdelinger. Det er en skoleafdeling, en institutionsafdeling, Uh, en økonomi- og planlægningsafdeling, så er der pædagogisk psykologisk rådgivning, som vi også betragter som en afdeling, og så er der vores fælles sekretariat. Og vi har så fået hele etage 5 her på Rådhuset. Der har været et rigtig godt samarbejde i planlægningen af den nye forvaltning. Vi har fået fordelt opgaven imellem os på en god måde, og lokalerne, og der er også grund til at sige stor tak til uh, Social- og Sundhedsforvaltningen, som har været meget positiv og konstruktiv i det her samarbejde om den nye forvandling. Men øh, nu, nu er det jo personalet, du snakker om, det er ja. sådan infrastrukturen ja. i systemet. Hvordan kommer, hvordan kommer børnene og forældrene til at mærke det her? Ja, øh, det der er uden tvivl af politikernes intentioner, det er, at der bliver en større sammenhæng i børnenes dagligdag, og en større sammenhæng i det tilbud, som kommunen har til børn og unge fra 0 til 18. Øh, vi øh, har allerede sat i gang et samarbejde omkring indskolingen, vi har et indsatsområde i kommunen, som hedder indskoling, altså har indskoling som, som hovedemne. Og øh, det er en arbejdsgruppe, der består af skolefolk og institutionsfolk, som skal udarbejde et forslag til, hvordan kommer man bedst fra børnehave til folkeskole? Hvordan får børnehaven og folkeskolen til at samarbejde? Det gør det godt i forvejen, men der er garanteret ting, der kan gøres bedre. Jeg kan også forestille mig, at øh, et andet område, der vi skal i gang med, det er samarbejde mellem alle klubberne og skolerne. Altså undervisning og fritid. Det vil sige, at øh, det bliver en forvaltning, som i langt højere grad end tidligere, hvor du bliver lagt vægt på undervisning, nu kommer til at ligge vægt på et, et meget bredere spektrum af både adfærd og social kontakter, men, men selvfølgelig ja. også undervisning. Ja, også undervisning, selvfølgelig. Undervisning er stadigvæk øh, det bærende element i, øh, i skoleafdelingen. Men øh, der vil også blive sat meget fokus på, det kan man jo se i pressen, på øh, læring i institutionerne. Jeg har på besøg her i sommerferien, ikke min sommerferie, men efter min sommerferie, øh, været på besøg på 20 af vores 35 institutioner. Og det har været glædeligt at bemærke, øh, hvordan man i institutionerne har arbejdet med børnenes læring. Faktisk fra vuggestue til med børnehave og ind i alle klubberne. Altså man er meget opmærksom omkring det sproglige. Forsøger at sætte sprog på, også når man arbejder med små børn, der er et eller to år gamle for eksempel. Og i børnehaverne arbejder, arbejder man jo med sprogstimuleringen. Så det er, det er en form for læring, men den læring foregår i, i kraft af aktiviteter og leg. Børn opfatter det er ikke som undervisning, det er slet ikke undervisning, det er det læring. Vi har jo i dagspressen kunnet høre en, en debat om, øh, og nogle forsøgskommuner har, har jo trukket øh, pædagoger med ind i, øh, i de mindre klasser. Ja. Og der, det har der selvfølgelig været meget debat om, fordi ja. lærerne har nogle steder ikke været selv tilfredse med det, og andre steder har man været glad for det. Er det en, en mekanisme, der vil være meget nemmere at håndtere med den nye forvaltning her? Ja, øh, det tror jeg, det, det vil være nemmere med den nye forvaltning. Men øh, det er også min holdning, at øh, hele det område er et område, vi skal udvikle. Øh, vi skal ikke presse noget ned overhovedet på folk. Det skal vi prøve på at undgå i hvert fald. Det skal udvikles. Og jeg tror, at der vil komme øh, nogle forslag fra vores øh, arbejdsgruppe vedrørende indskoling for eksempel. På hvordan kan kan gå ind og få nærmere samarbejde mellem pædagoger og lærere. For hver personalegruppe har sine styrkeområder.